foto fra den 1. juli af den franske Alouette 2 helikopter, som blev benyttet ved spektakulær flugt fra fængsel ved Paris. Geoffroy van der Hasselt, Ritzau-Scanpix, Frankrigs justitsminister, afviser onsdag, at hun vil træde tilbage, efter at en berygtet kriminel blev hjulpet til flugt fra et fængsel af sammensvorne, der landede i fængselsgården med en helikopter. Der er rejst kritik af myndighederne, fordi de faktisk havde modtaget en advarsel om, at den berygtede forbryder Rederine Flid var ved at planlægge sin flugt. Rederine Flid har en lang kriminel løbebane, og han har engang tidligere flygtet fængsel. Det lykkedes for ham igen søndag, da han blev hjulpet til flugt fra fængslet og nær Paris. Den 46-årige notoriske tyv flygtede ved en omhyggeligt planlagt flugt. Tre bevæbnede mænd ankom til fængslets indgang og krævede, at Flid blev løsladt. Det var dog en afledningsmanøvre, der gjorde det muligt, at en helikopter samtidig landede i fængslets gård, der ikke er dækket over med net. Myndighederne satte umiddelbart efter flugten 3.000 mand på sagen, men i de seneste dage er antallet blevet reduceret til 100 mand, som er højt specialiseret. Justitsminister Nicole Belloubet er blevet draget til ansvar for dårlig sikkerhed ved fængslet, blandt andet for at der ikke var noget net til at forhindre helikopteradgang. Dagbladet Le Figaro har også offentliggjort en e-mail, som viser, at ansatte i fængslet advarede om et forestående flugtforsøg. De opfordrede derfor til, at Flid blev flyttet til et andet sted hurtigt. LUB siger, at hun ikke har været inde over denne beslutning, og hun siger, at hun på ingen måde overvejer at træde tilbage. Bevæbnede mænd fra helikopteren tog Flid ud af et besøgsrum og fik ham ombord på helikopteren, uden at nogen blev såret. Helikopteren blev fundet udbrændt nord for Paris. Piloten fra den kaprede helikopter siger, at han blev slået og truet, da han var gidsel. Stephane Buy, som er en erfaren pilot og instruktør, siger til RTL Radio, at to mænd i en flyveklub nær Paris havde tvunget ham til at flyve helikopteren ved at holde skydevåben rettet mod ham. Han siger, at han kendte dem, da de engang tidligere havde fløjet med ham. De sagde, at min familie ville være i fare, hvis jeg ikke udførte opgaven, siger han. Under flyvningen blev han tvunget til at lande for at flere sammensvorne flugthjælpere kunne komme ombord. Da helikopteren, der var fra 1960'erne, ikke ville starte efter denne landing, blev han flere gange slået med riffelkolber, og han var kortvarigt bevidstløs. Flid er dømt for væbnet røveri og mordet på en politikvinde i 2010 ved et fejlslagent røveri. /Ritzau/AFP